Drømmen om den perfekte krop fik fatale konsekvenser for mine to næste gæster. De var sådan nogle spinkle unge fyre, men så begyndte de at tage anabole steroider og blev kæmpestore. Nu må de så leve med skaderne resten af deres liv. Ditlev Fynbo Nielsen, velkommen til. Tak skal du have. René Henriksen, velkommen til. Okay. Ditlev, lad os starte med dig. Hvordan startede dit misbrug? Jamen det startede jo, fordi jeg følte mig meget overset. Ja. Andre mennesker, og begyndte at træne lidt. Og det hjalp også lidt, men ikke nok. Så fik jeg tilbudt at prøve nogle ting, som jeg ikke vidste ret meget om. Og det var anabole steroider. Og det begyndte så at tage. Uden at have nogen viden om, at det havde konsekvenser for min fremtid. Nej, nej. Ja. Men du ville gerne være stor og stærk og have mange muskler. Lige nøjagtigt. Var du nervøs for at tage de her ting? Nej. Ikke dengang. Slet ikke. Vi har nogle billeder af dig fra før og efter. Jeg synes lige, vi skal kigge på dem her. Altså, det er jo dig før. Ja. En helt almindelig fyr på et par 60 kilo. Ja. Og så bliver du større. Hvordan ændrede din krop sig? Jamen, altså, den ændrede sig rimelig hurtigt, når man begyndte at tage steroider. Fordi du mærker den der form for pump i kroppen. Du mærker det der sus, og du får en større interesse, når du kan se, at der begynder at ske noget med kroppen. Altså, at du bliver større, og du får større arme, større bryst, skulder, lår. Så vækker du interessen i kroppen, også for at tage mere steroider. Men virkede det så, fordi du vil gerne have anerkendelse? Jeg skal love dig, hvor det virker. Hvordan det? Jamen, altså, der bliver lagt mere mærke til dig, hvor folk de tænker, han er godt nok stor af dem der. Ja. Og det kan man både mærke, se og høre på folk. Og pigerne synes også lige pludselig. Lige netop. Og desværre, jeg vil godt lige påpege, desværre kan pigerne godt lide den der form for ting, mænd tager, når de skal blive større. Fordi de kigger efter dig. Det gør de helt automatisk. Desværre vil jeg sige. Det er dem, der faktisk sætter krill i hovedet på os mænd. Ja. Til at taste ud af, faktisk. René, du var jo også en spinkel fyr. Du begynder også at tage anabole steroider. Hvordan ændrede din krop sig? Jamen, det er jo stort set det samme. Lynhurtigt. Blev 40-50 kilo større på 2 år eller sådan noget. Men hvor hurtigt kunne du se en ændring? Den første uge. Den første uge, ja. Så kunne du se, at du var blevet større og stærkere? Det går lynhurtigt. Vi har ingen billeder af dig før og efter. For du sendte godt nok nogle billeder til os, så glemte du at sætte frimærke på, så den kuvert ligger og svæver rundt. Jamen, det er et eller andet problem. Jeg husker ikke så godt. Jamen, det var det, jeg skulle spørge om. Er det glemsomheden, der har sat sig på... Det er simpelthen altså glemsomhed, træthed. Jamen, hvordan kommer det til udtryk? Kan du huske, hvad du lavede i foregårs? Nej. Ikke hvis jeg ikke skriver den af. Jo, noget af det kan jeg selvfølgelig, men der ryger mange ting. Men hvis du går i seng om aftenen og står op næste dag, så er det virkelig en ny dag. Ja, det er. Alt skal starte forfra. Nej, i grove træk, ja. Selvfølgelig vil der altid være nogle ting, jeg kan huske, men der er mange ting, der smutter. Altså, du har været her i København et par dage, så går du rundt ude på Rådhuspladsen. Er det meget at kapere? Ja, det er meget rigtigt. Jeg har faktisk glædet mig til at komme over, men jeg glæder mig til at komme hjem igen. Der sker for mig derovre. Der er for meget knald på, simpelthen. Jeg kan slet ikke klare alle de indtryk der. Hvordan påvirker det en psykisk at tage anabole steroider? Jamen altså, man ændrer så meget, man får en adfærdsændring i stor stil. Hvordan det? Man bliver nok mere ligeglad med alle andre mennesker omkring sig. Tænker kun på sig selv. Man bliver utrolig selvcentreret. Det gør man desværre, fordi at, det er jo ikke det, man ønsker ind og stinde at tænke på sig selv. Jeg vil godt lige tilføje en ting. Grunden til, at René og jeg har det sådan med glemsomhed og sådan noget, det er, fordi vi har fået en blodprop på grund af anabole steroider. Det vil jeg godt lige have med. Ja, men det er fint. Ja. Hvad med temperamentet? Lige nøjagtigt. Det ændrer sig også utrolig meget. Det gør det. En kort lunde? Meget, meget kort lunde. For at sige det mildt, altså egentlig så bliver man fra at blive den gode til et stort dumt svin, for at være helt ærlig. Men du er dørmand? Ja. Og hvad var du for en dørmand? Jeg var nok en af den slags dørmand, der spillede lidt for smart, synes jeg selv. Ja. Eller det har jeg også fået videre om min omgangskreds og så videre. Så lidt for smart og lidt for høj tonen og sådan lige, ja. Vidste du dengang, at det var på grund af steroiderne?
Både ja og nej, men du lyver faktisk for dig selv, når du siger. Du lyver ikke bare for dig selv, du lyver også over for andre mennesker. Altså jeg vil sige, at en bodybuilder er faktisk fuld af løgn. Både over for sig selv og sit omgangskreds. Hvordan påvirkede det dig psykisk? Jamen, jeg synes ikke, jeg kan mindes, at jeg har haft den kort lund der, men jeg kan sagtens kende det der med at være meget selvcentreret. Du tænker kun på at træne. Ja. Så tage mere og mere. Helt fint. Og du blev stripper. Det gjorde jeg, du blev mandlig stripper. Ja. Du fik jagtet anerkendelsen. Det må man sige. Ultimativt. Ja, det er helt sikkert. Og hvordan var det liv? Det var for det første sjovt, men igen, du tænker kun på dig selv. Du skal se godt ud, du skal være lækker, du skal ned og pumpe. Du skal pumpe dig godt og stort, til du skal ud i om aftenen og lave show. Ja, vi har billeder af det her. Det er dig. Ja. Hvordan har du det med at se de der billeder nu? Altså, det er jo lidt, lidt svært, når også man har fået et handicap. Altså, mit handicap består af, at jeg er blevet lam den dag i dag i den ene side af kroppen. Og når man ser de billeder, når man er ude og laver show for mange mennesker og sådan noget, så tænker man tilbage, det var en god tid, men du er også en idiot. Ja. Når jeg er i det, og man er så selvcentreret, og I bliver større og større, var der ikke nogen af dine venner, din familie, René, der tog fat i dig og sagde, du er altså ude på en forkert vej? Jo, men jeg har aldrig nogensinde indrømmet det, jeg tager. Det er nægtet blank. Jeg trænede bare mig. Men jo, det fik jeg tit at vide. Fik også at vide, at jeg var alt for stor og grim. Og hvad tænkte du så? Jamen, jeg kunne ikke. Jeg synes ikke selv, jeg var stor. Det er ikke stor nok. Så jeg fortsatte bare. Hvornår erkendte du det? Hvad skete det gjorde der? Jeg faktisk, da jeg mødte hende, jeg er gift med nu. Jeg fik egentlig at vide, hvis jeg ikke holdt, så holdt det i hvert fald. Der skulle en kvinde til at fortælle dig, nu stopper det her. Der var en læge, der ville indlægge dig. Det er rigtigt. Jeg skulle have fornyet mit søfartsbevis og kom til den her søfartslæge. Og så målte han mit blodtryk og sagde til mig, at han ville ringe efter ambulancen med det samme. Og spurgte, hvorfor? Fordi dit blodtryk, det er livstruende højt. Og de mennesker, der tager os til videre, der ikke indrømmer, at de har et højt blodtryk, de lyver os. For du får et utroligt højt blodtryk. Og det jeg vil med det er, at et højt blodtryk, det er farligt. Det er fordi, vi sidder her i dag med en blodprop i hjernen og har fået den her blodprop på grund af det. Men du lyttede jo ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg sagde til ham, han skulle bare passe sig selv og passe sit arbejde og lade mig være. Og så skulle han skrive i rapporten, at jeg var kommet fra motionscenteret lige fra løbebåndet. Derfor var blodtrykket højt. Fordi du lyver for dig selv. Ja. Ja. Hvordan kom du så ud af det? Altså, hvornår stopper det? Det skal jeg hurtigt fortælle dig. Da jeg fik min blodprop, stoppede jeg. Ikke før. Lad mig sige, at jeg var tæt på at dø. Det har både René og jeg tæt på døden. På grund af at tage steroider. Ikke også? Ja. Og der stoppede jeg. Hvad har det så haft af konsekvenser nu? Hvad er det for nogle ting, René, du... Jamen altså, i dag er jeg førtidspensionist, jo. Du er førtidspensionist. Ja, er I begge to? Ja, altså. Kan du have et job? Nej, det kan jeg ikke på grund af træthed. Altså, jeg skal sove flere gange om dagen, og kan ikke huske noget, kan ikke lære noget nyt. Og der er mange ting, der ikke lige fungerer så godt. Fysisk er ikke så slemt. Det og hvordan over. Har du det med det? Det er ved at lære at leve med efterhånden, men det er jo svært. Har du fortrudt? Ærger du dig? Ja, både og. Jeg vil ikke sige, at jeg har fortrudt det, for jeg havde det egentlig sjovt i år, men hvis jeg havde vidst det endte sådan, havde jeg ikke gjort det igen, så på en måde i år har jeg fortrudt det, ja. Og hvad lever du med af konsekvenser i dag? Jamen altså lidt... Du halter? Ja, jeg halter. Jeg går med beneskinne på. Det vil jeg godt sige, det gør René også. Og det, ja. Der er vi noget til fælles. Fordi man bliver lam og skal trænes op til at lære at gå igen. Og så har jeg også lidt med hukommelsen og træthed. Faktisk meget. Og nej, jeg kan heller ikke få et arbejde mere, for jeg kan ikke holde det simpelthen. Og så er jeg også lammet her i den her side. Min hånd her, den er lam. Og I vil gerne ud og holde foredrag. I vil gerne fortælle jeres historie til andre, der har været i den situation, I har været i. Og hvad er så det vigtigste budskab? Det vigtigste budskab, det er, og måske kan vi bare stoppe to mennesker med at tage anabolisk ud, specielt unge, så er det jo et redning i sig selv. Fordi det er altså livsfarligt. Meget mere farligt, end folk de regner med, det er. Folk tror ikke, det skader nogen, men det rammer en dag. Men jeg vil godt lige påsige en ting, det er, at døden den kommer tidligere, når man bruger sådan noget. Og lad det være...